vi kan se på mennesker på rigtig mange forskellige måder. Men kroppen er ligesom præmissen for, ja, det er det materien, det er den, vi bor i. Man kan også sige, at det er den, vi er. Altså, at vi kan ligesom ikke transcendere alting ved at bare flytte ud på et bjerg og så gå i askese væk fra alting, og så blive bedre til at være til stede i livet. Det er ligesom om, at vi bliver ligesom nødt til at øve os i at være til stede i kroppen sammen med andre mennesker. Og at det er også det, som jeg tror, at den nye tids sådan spiritualitet vil insistere på, at vi skal mere ned i kroppen. At vi har været kropsforskrækkede, har fokus på det her med at være tænkende væsener og kunne regne os selv ud, og alt, hvad der tilhørte kroppen, var ligesom lidt ufint. At kroppen er præmissen, og vi er styret. Vi er i høj grad styret af vores instinkter og de der taktile dele, som vi prøver at undertrykke hele tiden. Hvor traumer også er en del af det. Det bor indlejret i vores respons med verden, på verden i nuet, at det kan vi ikke bare styre eller undertrykke. Så det at give det lidt plads, og så se, hvad der sker, når kroppen faktisk får lov til selv at prøve at skabe balance omkring nogle af de her ting, at det er blandt andet derfor, at kroppen er et vigtigt element, og berøring også er et vigtigt element i uddannelsen. Men at det ikke er mig, der sådan fikser noget væv, fordi det væv bliver holdt på plads af et nervesystem, og en vævshistorie, som har brug for, at der er en spænding der, den er der af en grund. Så hvis jeg bare trykker ned i den og prøver at fjerne den. Så det er den der balance imellem at have en kropslig kontakt, men ikke at gennemtvinge noget. Måske i virkeligheden i højere grad at lytte til, hvad det er, kroppen udtrykker. Hvad er det for en historie, vævet fortæller sådan lokalt, nervesystemet? Hvad fortæller det? Og så er der den historie, vi har med os, som vi siger højt. Den har også værdi. Men de andre lag skal med for, at der rent faktisk er nogen sådan terapeutisk effekt.